Først du finder lim og saks, det må du gøre straks. Så skal stykkerne klippes ud. Husk her ikke at være lud, dog bagpå noterer stykkernes nummer. Her må du ikke lave en bummert. Hvis du ser en stiplet streg, fold så denne ind mod dig. Nummer på nummer, altså similærtal, sådan stykkerne samles skal. Pas på limen, mens du griner. Fokus er vigtigt, så intet svineri. Stiverne du sætter på, tror du så den selv kan stå? Klips og tape du gerne bruger, hvis modellen skal ligne Tours. Vupti, og så vær så god. Nu har du et telesko.